Hej alle sammen. Min video i dag den kommer til at handle om nogle produkter, som jeg har modtaget inden fra Elf Cosmetics. Jeg lagde et billede på Instagram for nogle dage siden, og der var rigtig mange af jer, som spurgte, om jeg ikke nok ville lave en video, hvor jeg ligesom kunne vise jer de her produkter og fortælle jer lidt om dem. Og ja, det kan I tro, jeg vil. Det er super dejligt, at der er så mange af jer, der ligesom efterspurgte den her video, så I kan sådan sige til mig, hvad I godt kunne tænke jer. Det hjælper mig rigtig, rigtig meget til at, ligesom at få inspiration til, hvad for nogle videoer I godt kunne tænke jer at se. Men ja, jeg modtog en masse lækre ting, og jeg vil lige sådan gennemgå, hvad det er, jeg har fået. Og ja, noget af det har jeg nået at, ligesom at teste af, og noget af det har jeg ikke prøvet endnu. Og så laver jeg selvfølgelig en beskrivelse nedenunder, hvor jeg ligesom fortæller eller skriver præcis, hvad de forskellige ting de hedder. Så jeg ikke behøver at skal tænke så meget omkring navnene på de forskellige øjenskygger osv. Det kommer nedenunder i beskrivelsen. Men jeg fik nogle børster med. Jeg har et børstesæt fra Elf i forvejen. De koster stort set ingen penge. Jeg har købt børstesættet inde på deres hjemmeside, men jeg ved, at du også kan købe børsterne rundt i de butikker, der forhandler med Elf. Sparks, Bilka, Føtex har blandt andet Elf-produkter, og jeg tror, de her pensler, de står måske til 20 kroner stykket. Så billige børster. Jeg fik en Total Face Brush, der ser sådan her ud, som jo bare er en stor puderbørste. Den er ganske udmærket. Jeg har min elskede børster fra Nilens Jord, som jo bare er mega god. Så den kan desværre ikke lige helt måle sig med den børste, jeg har i forvejen. Men til 20 kroner, hvis du står og mangler en puderbørste, så er den her ganske udmærket. Så fik jeg en smudge brush, som de kalder den. Det er til, når du skal mixe dine øjenskygger sammen, hvis du har arbejdet med flere farver, så er det jo rigtig vigtigt, at du har nogle gode børster til ligesom at... Jeg kan ikke finde ordet lige nu. Ja, i hvert fald få farverne til at, ligesom at spille sammen. Der har jeg flere forskellige størrelser på mine børster, men jeg har faktisk ikke en, som er så lille her. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at prøve at arbejde med. Så fik jeg en læbepensel med også, som ser sådan her ud. Lige da jeg fik den, så tænkte jeg, at den har jeg ikke noget at bruge til, fordi jeg bruger mest bare lipglosses. Men der var en af de lipglosses, som var med her, som faktisk er rigtig god sammen med den her. Den hedder Hypershine Gloss. Det er den, jeg har på nu også. Den er rigtig fin. Den fungerer således, at du drejer hernede, og så ryger der farve op i penslen, og så tager du den på. Men børsten, der er med her, er ikke specielt god til ligesom, at få farven fordelt ordentligt på min læber. Så brugte jeg den her pensel, som var rigtig, rigtig god til ligesom at jævne farven ud. Så sammen, der fungerer de bare rigtig, rigtig godt. Så fik jeg også en shimmer lipgloss med, der ser sådan her ud. Har en rigtig, rigtig fin farve. Den fungerer som en ganske almindelig lipgloss med ganske almindelig pensel. Den har sådan en laksefarve, vil jeg kalde den, og så er der så lidt glimmer i. Jeg skal prøve at se, om I kan se den ordentligt her. Den er altså rigtig, rigtig flot. Lige min stil, begge farver. Jeg kan godt lide de her sådan lidt tøsefarver. Og samtidig så er de jo ikke sindssygt lyserøde. De er stadigvæk lidt naturlige. Så ja, deres lipglosses står i hvert fald til 20 kroner inde i Sparks, ved jeg. For jeg har næsten lige været inde at købe nogen selv. Så ja, det ved jeg i hvert fald, at I kan få os til. Igen, mega billigt makeup. Så fik jeg lidt godt til mine øjne. Jeg har blandt andet fået en øjenskygge med her. Jeg mener, alle deres øjenskygger ligger til omkring de der 40 kroner. Jeg fik sådan en fin lilla farve med her. Jeg har ikke prøvet den endnu, men jeg glæder mig rigtig meget. Jeg synes, det er en super, super fin farve. Så den glæder mig til. Jeg tror, jeg vil bruge den i forbindelse med noget smoky eyes. Og så i stedet for at lave det med de der grå farver, så tror jeg, vil prøve med den her lilla farve i stedet for. Men jeg fik også en grå med, som er perfekt til at lave smoky eyes med. Jeg har prøvet den her, den er super nem at arbejde med. Og den her, sammen med en pigment eyeshadow, jeg fik med, som er helt mørk. De to kombineret sammen, jeg fik bare det flotteste øjne. Altså virkelig, virkelig flot øjne, man godt bliver på. Jeg kan altså ikke lige få det her låg af. Jo, det kommer vist nu. Det er bare helt flydende hernede, så man skal bare lige passe på ikke at få det her pulver ud over det hele. Men den er helt, helt mørk. Og som sagt, de to kombineret sammen gav bare en rigtig, rigtig flot smoky eyes. Så jeg var rigtig, rigtig glad. Nu skal jeg så lige have det her låg på, så jeg ikke får det her ud over det hele. Ja, de to. Og den sidste ting, jeg fik med, det var en creme eyeliner. Der ser sådan her ud. Den har jeg så ikke lige prøvet lige den her. Den er bare sort, og der følger en pensel med, som man bruger til ligesom at male den på med.
Jeg foretrækker faktisk de her cremede, sådan lidt mere faste eyeliner frem for de flydende eyeliner, fordi jeg synes, de er meget nemmere at arbejde med. Hvis jeg lægger en flydende eyeliner, så synes jeg, altså, du kan lægge en lige streg, men der skal ikke særlig meget til, så kommer du til at ramme ved siden af, eller den begynder at løbe for mig nogle gange, synes jeg. Der er de her creme eyeliner altså meget, meget bedre, fordi de lægger sig bare lige der, hvor du maler. Så ja, de kan i hvert fald anbefales. Creme eyeliner, det er min favorit. Det synes jeg er meget nemmere at arbejde med. Ja, det var det, der var med i min pakke inde fra Elf. Lige et produkt fra Elf, som jeg i hvert fald vil rose rigtig meget til skyerne, som jeg selv har været inde at købe. Jeg købte den for lang tid siden. Det er deres Mist and Set Spray, hedder den. Og det er en spray, du putter på eller sprøjter i ansigtet, når du har lagt din makeup, og så sørger den simpelthen for, at din makeup den holder rigtig, rigtig godt. Jeg bruger den ikke til hverdag, men jeg bruger den, når jeg skal i byen, og når jeg kommer hjem klokken 4-5 stykker om morgenen, så sidder min makeup lige så godt, som jeg da jeg tog afsted. Så den kan jeg i hvert fald anbefales, hvis I står og leder efter en, eller har problemer med at få jeres makeup til at holde, så deres Mist & Set Spray, den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Og den ved jeg kan fås også i hvert fald i Sparks til kun 40 kroner. Så ja, jeg håber, I kunne bruge min video. Jeg skal nok, som sagt, skrive beskrivelsesboksen hernede, hvad det er for nogle produkter, jeg har vist frem, så I præcis kan finde dem, hvis I kunne tænke, at det samme som mig. Og ellers så må I have en rigtig god dag alle sammen.